Velkommen til video nummer 3 om reaktionskinetik på V. Den her video den skal handle om reaktionshastigheder og alle de faktorer, der har en betydning for, hvor hurtigt en reaktion forløber. Vi kommer igennem alle sammen, så vi kigger på orientering af molekyler, koncentration og tryk, temperatur, partikelstørrelse og lys. Og ligesom i de andre videoer, skal vi bruge en reaktion at kigge på, mens vi gør det her. Vi tager udgangspunkt i den, vi kender mellem carbonmonoxid og dioxygen. Den havde en reaktionsmekanisme, der så sådan her ud, og vi kunne også optegne her til en reaktion 1, hvor vi også fik tegnet vores transition state. Og vi nøjes med egentlig bare at kigge på delreaktion reaktion 1. Det er rigeligt really fint til ligesom at vise, hvad vi gerne vil i den her video. Så når vi skal snakke om reaktionshastighed og hvor hurtigt en reaktion ligesom forløber, så handler det jo alt sammen om, at vi på en eller anden måde skal have fået skaffet noget energi til vores reaktanter, sådan så at de kan bruge den energi på at komme op i transition statet. Og den mest oplagte måde at få den energi på, det kan man forestille sig, er ved, at vores to reaktanter støder sammen. Det kunne være sådan her. Vi laver et sammenstød, og øh, det giver noget energi at lave det her sammenstød. Og spørgsmålet er så, er der så energi nok? Og der kan man egentlig bare, hvis man ligesom kan få fundet ud af præcis, hvor meget det er, så kan man gå hen og tjekke. Og så sammenligne med den aktiveringsenergi, ens transition state har. Og så kan man se, at den er lavere, så er der ikke reaktion. Så kan vi prøve at skrue op for hastighederne her stadigvæk ikke nok. Og endelig, hvis vi skruer tilstrækkeligt meget op for hastighederne her, så får vi altså nok energi i det her sammenstød til, at vi kan få lavet en reaktion. Og den vigtigste pointe med det her, det er sådan set bare at sige, at ikke alle kollisioner, man laver, giver reaktion. Det er faktisk ikke særlig mange, hvis man kigger på sådan procentdelen af dem. Så det er ikke nok at støde sammen, man skal også have nok fart på. En anden ting, man så også skal have, det er, at øh, en meget banal pointe kan sådan set være, at øh, man kan godt forestille sig en reaktion, der kunne ske her ved et sammenstød og få lavet et transition state. Men hvis man tager det her karbonmonoxidmolekyl og vender om, sådan her, så er det jo også meget tydeligt at se, selv hvis vi nu sådan støder de her to molekyler ind med hinanden med utrolig høj energi, så vender det jo ikke rigtigt i forhold til hinanden for at få lavet det her transition state. Så det betyder, at det ikke er altid nok at bare have en masse øh, knald på molekylerne, de skal også ligesom vende den rigtige vej. En pointe med orienteringen og hvordan de vender de her molekyler af, og det kan vi jo ikke rigtig styre, når vi laver en reaktion. De vender jo på random måde nede i vores blandinger eller gasser, eller hvor vi nu har vores reaktanter henne. Men det kan være en pointe til at fortælle, at hvis man nu har en eller anden reaktionsmekanisme, der kræver, at man har et reaktionssite, der ligesom skal ind og røres, på en eller anden måde. Hvis det sidder et meget utilgængeligt sted på et molekyl, så kan det i hvert være med til at forklare, hvorfor at ens reaktion går så vanvittigt langsomt. På den anden side, hvis man har et meget åbent molekyl, hvor det måske er utrolig nemt at komme til, så kan det bidrage til at forklare, hvorfor det er nemt at lave en reaktion. Fordi det er simpelthen bare nemmere at støde ind i molekylet på den rigtige måde. Og så skal vi til at snakke om de faktorer, vi egentlig kan sådan skrue på. Og øh, den mest øh, oplagte, det er at snakke om koncentration og partialtryk af vores reaktanter. Og det vi skal prøve at tænke i, det er, at vi så lige før, at ved nogle koalitioner, hvor der er nok energi, der bliver der lavet reaktion. Så spørgsmålet her er sådan set bare, jamen, hvis vi har en eller anden procentdel af vores øh, reaktioner, der ligesom giver øh, reaktion. Her er der tegnet to øh, koalitioner, der giver reaktion og en, der ikke gør så kunne vi jo bare sige, jamen, hvorfor så ikke bare hæve koncentration eller partialtryk af vores reaktanter, så må der jo være flere molekyler, og dermed må der også være flere kollisioner, og siden vi ligesom ikke skruer på temperaturen her, så må der jo være lige mange kollisioner, der har den samme energi, så man kan sige, at hvis man sammenligner de her to med højt og lavt tryk af vores reaktanter, så kan man sige, at succesretten for kollisionerne den er en tredjedel herover. Det er den samme også se, som man kan sige, det er ikke fordi, der er sådan, er en højere succesrate på kollisioner, men der er bare flere herover. Så hvis det eneste, man er interesseret i, det er bare sådan, hvor hurtigt får vi lavet transition state, så er det jo klart, der bliver lavet flere, eller hurtigere bliver der lavet transition state, herover, hvor der er en høj koncentration af reaktanter, versus herover, hvor der er en lav koncentration. Og det gælder som sagt, både om det er koncentration, eller om det er partialtryk, det er sådan set bare et spørgsmål om, hvor mange molekyler er der på volumen enhed. En anden parameter, man så kan skrue på, det kunne også være temperaturer. Fordi hvis vi nu i stedet for bare tænker, at vi vil hæve antallet af kollisioner, vi laver, så kunne vi også prøve at tænke i, hvorfor ikke hæve sådan succesraten på kollisionerne, man laver. Så hvis vi nu får flere molekyler til at bevæge sig med en høj nok hastighed til, at vi kan få lavet en reaktion, så burde det jo også virke. Og lige præcis hastighed af molekyler er jo præcis det, som temperatur er. Så hvis man nu kigger på sådan en temperaturfordeling her, så har jeg taget karbonmonoxid, og så har jeg ligesom opskrevet her, hvor hurtigt de bevæger molekylerne sig. Heroppe så er det andelen af molekyler. Så man kan sige, at hvis man tager hele den her kurve og ligesom kigger på arealet under, så er det 100% af alle molekylerne, og det er det samme med den blå her. Og forskellen her er sådan set bare, at her der kigger vi på den røde er ved 25 grader, og den blå er ved 300 grader. Så man kan se at dybest set, når man hæver temperaturen, jamen så hæver man gennemsnitshastigheden for molekylerne, og der kommer flere, der ligesom bevæger sig med højt, øh, høje hastigheder. Men der vil også altid stadig være nogen, der bevæger sig med rimelig lave hastigheder. Og det samme kan man sige om man kan sige, den røde 25. Der er også nogen, der bevæger sig med høje hastigheder, men væsentligt mindre end ved 300 grader. Så hvis vi forestiller os, at vi har et eller andet, der kører ved øh, 25 grader, så kunne det se ud som vi havde før. Øh, man kan også se, at der er forskel på pilene, så molekylerne bevæger sig ikke lige hurtigt. Så det passer med grafen her. Der er to samtidig, der giver succes, et der ikke gør. Så kan vi prøve at sige, godt, så skruer vi op til 300 grader, så får øh, øh, alle molekylerne ligesom mere fart på, og pilene bliver større. Og det som vi så kan se, det er, at øh, hvis vi nu siger, at der i vores tilfælde her vil være nok energi, hvis vi har en molekylehastighed på 1000 meter i sekundet, så kan vi jo se, at på den røde her, der er det så et forholdsvis lille område af grafen, hvor vi har molekyler, der opnår den hastighed, mens at det er et større område ved 300 grader. Sagt med andre ord, har vi altså flere molekyler, der har hastighed nok til at lave kollision, eller lave reaktion hver gang de laver kollision. Og det er også det, vi kan se herover. Det er ikke fordi, vi har ændret antallet af molekyler, de bevæger sig bare hurtigere. Så succesretten per kollision er simpelthen større, og det vil ligesom gælde lige meget, hvilken reaktion, når man kigger på, at hvis du forøger hastigheden, så vil der ligesom altid være en større andel af molekyler, der ligesom ligger over det. Så er der nogle specielle tilfælde. Hvis vi nu forestiller os, at vi arbejder med faste stoffer, og så kan vi jo ikke bruge det eksempel fra før og længere, men vi kan tage et nyt eksempel. Jeg har taget noget magnesium, vi hælder ned i svovlsyre, og så går syren i opløsning og får lavet hydrogen, dihydrogengas, og vi får lavet nogle sulfationer. Fint nok. Det man kan forestille sig her, det er jo, at hvis man skal have lavet en reaktion mellem det her magnesium og vores svovlsyre, og magnesiumet er fast, her har jeg tegnet en sådan stang af magnesium, så kan vi jo kun få lavet den her reaktion, hvis der kommer noget svovlsyre ind og rammer den her stang. Men det betyder altså, at reaktionen afhænger af, hvor stor en overflade der er på den her magnesiumstang. Så her der kunne vi få lavet noget kollision, og øh, han nu der var succesfuldt. Det betyder altså, at hvis vi på en eller anden måde kan få taget vores fast stof og få gjort overfladen på det større, uden ligesom at ændre på, hvor mange molekyler af det, eller forbindelser vi ligesom har af det, så burde vi kunne få en hastighed, der var højere. Og den mest oplagte måde at gøre det på, hvis man, jeg kan sige, her har en stang, så kunne vi sige, jamen, hvad nu hvis vi tog pulver i stedet for stadigvæk samme stof, stadigvæk den samme mængde af magnesium, men bare pulveriserede det. Jo, jamen, så ville det selvfølgelig være meget klart, Og så kunne pulveret jo også ligge og mixe sig i hele den her container af svovlsyre, og så ville vi have flere steder, hvor der kunne være reaktion. Simpelthen fordi, at alle de små partikler her til sammen, har en meget større overfladeareal end stangen her. Selvom sådan per øh, molenhed eller per vægt, der vil de udgøre præcis det samme. Så, en større overflade, hvis du har med faste stoffer at gøre, det øger også reaktionshastigheden. Og endelig, så er der lys. Nogle reaktioner er lysfølsomme på den måde, at øh, det er jo kendt, at molekyler kan absorbere fotoner af lys, og hvis de gør det, så bliver de eksiteret af den energi, fotonen kommer med. Det er noget, vi ved fra fotokemi, og øh, hvis ikke man er helt styr på fotokemi, så skulle du meget gerne snart komme en video herop om fotokemi. Men her er ideen jo sådan set, at vores foton øh, har ligesom den... Ulempe eller karakteristika er, at den kommer altid med en bestemt mængde af energi. Den kunne se sådan her ud. Og hvis man skal lave en absorption, så skal vores molekyler optage alt den energi, der er i fotonen. Så den kan ligesom byde den over og sige, ja, det er rigtigt med mig. Men her kunne vi fx sige, at der er faktisk lige præcis den energi, vi skal bruge øh, i forhold til aktiveringsenergien. Så her der vil vi ligesom kunne få et slags energihop, hvor vi ligesom fik øh, omdannet, her er det noget diprom, til bromradikaler. Gennem et transition state Men det vil altså kun kunne ske Hvis du lige præcis får en bølge, Der matcher perfekt hertil Fordi man kan sige Hvis du sammenligner situationen her med varme Så var det jo sådan at når du varmede molekyler op Og du fik nok energi I din kollision til ligesom at lave øh, En reaktion Så gør det jo ikke noget Der er for meget varme øh, Fordi man kan sige at Den overskudsvarme der så er Den kan øh, vores reaktant her eller vores blanding jo bare beholde, så den bare er stadigvæk en lille smule varm, og har bare brugt en del af energien. Øh, mens at her, når vi har en foton, så som sagt, så kan vi ikke klippe den over, så man kan sige, hvis vi får en foton med for høj energi, og selvfølgelig også for lav energi, så kan vi ikke forvente, at den ligesom kan øh, få den her reaktion til at ske på samme måde. Så man kan sige, sådan nogle reaktioner, der er sådan fotokemisk aktive, de er noget mere følsomme på den her måde i forhold til for eksempel varme, men på den anden side kan man også sige, at det koster jo, man kan sige, at det er jo ret gratis energi normalt at få lys, hvis du får det sendt ind på det på den her måde, så kræver det altså bare, at bølgelængden og energien i dine fotoner skal være lige præcis den, der kræves for, at din aktiveringsenergi ligesom passer. Og det kan du selvfølgelig prøve at skrue på ved at skrue på den energi, hvis du har kontrol over det. Det var det, der var at sige om alle reaktionshastighederne. Der kommer flere videoer om kinetik her, og der vil også være opgaver og quizzer inde på gymnasiekemi.